Hej, jeg hedder Michelle. Og jeg hedder Christian. Vi sidder her på Louisiana Museum for Moderne Kunst i Humlebæk, og vi skal se udstillingen The World is Yours, eller på dansk, Verden er din. Og vi skal se på et værk lavet af en kunstner, der hedder Rafael Lozano Hemmer, som bliver kaldt Frequency and Volume. Og det tager vi noget her på nu. Nu er vi ved værket. Det er baseret på overvågningsteknologi, og det at man kan indstille en radiofrekvens efter sin skygge, men mere ved vi heller ikke, så lad os gå ind og prøve det. Nu er jeg inde på et eller andet Roland Keating. Nu har vi så været inde i det her værk, og det fungerer på den måde, man går ind i et rum med sådan en stor hvid skærm, og vores skygger kommer op på den her skærm meget store, og vi kan så ved at bevæge og skifte ind på alle mulige radiokanaler, og man får også fanger nogle bølger fra nogle både og satellitter, og de skifter simpelthen ved ens mindste bevægelse. Og det er meget sjovt, hvordan det har tænkt mig med hans værk af overvågning, fordi samtidig med, at man ligesom føler sig overvåget ved, at det her store kryds er ind over en, så føler man også selv, at man ligesom er kontrollen, der bestemmer, hvilke radiosignaler det er, vi hører, og hvilke kanaler vi skal høre. Så samtidig med, at man er kontrol, føles det også, som om man ikke var. Det var en meget mærkelig oplevelse. Så man kan se ude i siden, som vi startede med at filme, så var det netop, at man kunne se alle de her maskiner, som ligesom laver den her lyd og lys. Ikke? Og man tænker, at det er en spøjs måde, hvordan han ligesom har valgt at vise de her ledninger og al den her teknologi, der ligesom laver det her værk, hvor det tidligere er sådan noget, nu hænger det meget flot her, men man kan ikke ligesom se alle de der ledninger, der ligger og ruder op under loftet eller noget. Det skal ikke, hvordan han gerne vil have, at vi skal være med i teknologien i det her værk. Ikke? Vi skal prøve at forstå, hvad der er sket også. Vi skal prøve at på en eller anden måde finde ud af, hvad det er, der gør, at vi bliver overvåget, og hvad det er, der gør, at radiokanalerne skifter og sådan noget. Nu kan vi jo blive ved med at sidde og snakke her om overvågningsteknologi og værket i evigheder, men skal vi ikke gå og se resten af udstillingen? Jo. Russian radio. Er det rigtigt? Og blandet med techno, det er perfekt det her.